Der er så mange ting i denne her lille verden, som vi alle sammen har glemt. Nej, jeg snakker altså ikke om de der lektier, eller om den bums, du glemte at dække, inden du gik i skole eller på arbejde. Jeg snakker altså heller ikke om, at du har glemt at skylle ud på toilettet. Oh, fuck. Bare rolig, jeg lavede ikke nummer 2, jeg lavede nummer 1,5. Okay, selvom der er rigtig mange ting, som jeg glemmer, så er der stadig nogle andre ting, som vi også har glemt. Som for eksempel sange. Der er så mange danske, gode, fantastiske sange, som vi alle sammen har glemt. Hvis du ikke ved, hvem jeg er, så halløj. Mit navn det er Anne Arason. Ej, det er det ikke. Mit navn er Anne Arason. Jeg er 19 år. Og jeg bor faktisk i Thailand. Hvis du ikke tror på mig. Har de så faner i Danmark? Ah, det tror jeg sgu ikke lige, de har. Den første sang, som du har glemt. Skam dig. By the way. Skam dig. Det er så meget Niklas. Lad mig gør det klart. Der er ingen ligge der. Lad mig gør det klart. Der er ingen ligge der. Lad mig gør det. Den sang, den er glemt. Det var en god sang. Den er glemt. Den var... Slap af. Den er glemt. Den var god. Den næste sang, som du har glemt, det er The Pulse Feat, Ole Henriksen. Du er så fucking dope til virkelighed. I love it. Badabum, hey baby, der er knald på. Det er dope sangen, fordi at hver gang man hører den, så er man bare dope. Jeg giver dig en challenge lige nu. Den challenge, den består på, at du skal simpelthen skrive til en af dine venner. Eller to, lad os sige to. Du skal skrive til to af dine venner lige nu. Du er så fucking dope. Og så send linket med dope-sangen. I dare you. Og når du lige er så godt i gang med det der challenge noget, så skal du da lige tjekke min challenge Anne Arason ud. Ja, hvad det er, Anne? Ja, det er simpelthen nogle nye videoer, hvor at, der er nogen, der challenger mig. Der er en person, der challenger mig, fordi at, jeg har ikke nogen venner, men det er fedt. Så tjek det ud. Der er et link lige dernede som det første. Nummer 3 sang, vi har på listen, som du har glemt. Nu finder du altid den mur, vi har mellem hinanden. Yeah, alt hvad vi har set. Yeah, betyder det ingenting mere, siden det helt så let forsvandt. Den 4. sang, som du har glemt, det er med Burhan. Gæv min damer her! Jeg vil have dig for mig selv. Ned et. Gør se på stjernerne. Jeg vil have dig for mig. Nummer 5, som du har glemt, det er med Joey Moe. Du kan få mig op, når jeg føler mig nede. Du kan få min skyer til at spille. Pige, du er lige nok for mig. Den 6. sang, som du har glemt, det er med Alec Feat, vores allesammens, Danmarks allesammens, Nick og Jay. Så hvad nu hvis stjernerne ikke havde varme væk? Og hvad nu hvis vindet stille hen? Så er det mere vild af vis. Har solen et ansigt? Jeg ved det ikke, skriv det ikke. Hvad skulle jeg så gøre? Den 7. sang, som du har glemt, det er med Thomas Holm. Den næste sang, som du har glemt, og det har jeg ikke, fordi den har været på min playlist altid, for evigt og altid, og jeg hører den hele tiden. Jeg hører den hele tiden, jeg elsker den sang, jeg elsker Natasha. Hey Danmark! Hvad sker der for dig? Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor I spæver en. Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor I. Jeg kan se det skete, jeg det ved, I satan og handle kræfterne i det nat og dag. Den 9. sang, som du simpelthen har glemt, det er med Sys Bjerre. Kan du huske Sys Bjerre? Åh, hun var fandme hygge. Det var hygge.
Det var sgu hygge. Alle mine veninder, alle mine veninder, alle mine veninder. Hey, alle mine veninder. Den tiende sang, som du, min ven, har glemt. Det er også med Mrs. Bjerre. Din lejlighed er lidt brændt ned, og det er færdig som til skort. Ja, something. Og dit tøj er spredt ud over Vesterbro, men din kat, den har det godt. Den elfte sang, som du, min ven, har glemt. Det er simpelthen en sang, som bare ikke kan glemmes. Det er en sang, vi alle sammen hader. Hun er med. Stop. Den 12. sang, som du har glemt, det er fra 8Ball. En til fra sminkedukken. Den næste sang, især, nu kommer vi lige til en lille historie. I mine unge dage, der elskede jeg den her sang så meget, at jeg simpelthen farvede mit hår fra blond til brunette, bare for at passe ind i denne her sang. Hvis du synes, jeg skal lave en part 2 af den her, fordi at, der er så mange sange, som vi alle sammen har glemt, så skal du sgu da bare like den her video. 2.000, ja, man, I er så fucking fede.